sikke et look at starte en vlog ud med, bare venner. Nu vil vi se, om jeg har multitaskningsevner til at pille de her curlers ud, samtidig med at byde jer velkommen. Hey venner, velkommen til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. I kan måske fornemme, at der skal ske noget lidt andet, end der plejer i dag. Jeg skal ud af min lejlighed, og det i sig selv er jo ret vildt. Det er derfor, at jeg har haft curlers i håret det meste af formiddagen, og også har lagt noget makeup. Jeg har faktisk hele to aftaler i dagens anledning, og jeg har glædet mig helt vildt til begge to. Den første er sammen med søde, dejlige Mie, som nogle af jer måske kender fra de sociale medier. Vi har aftalt at mødes i dag og bruge sådan noget af vores formiddag, og måske sådan start eftermiddag sammen, og få skudt en masse sådan content til vores Instagrams. Ja, så er man lidt en type, man kan sige sådan noget. Men det er faktisk noget, vi har snakket om sådan i et år efterhånden, føler jeg. Det her med sådan på et tidspunkt at hive en dag ud af kalenderen, og så bare få skudt en masse billeder, så man har det klar. Og i dag, der gør vi det simpelthen. Så jeg har pakket en masse forskellige outfits i min sportstaske, og så henter hun mig ved en eller anden station, hvor hun har fundet sådan en masse lækre sådan Insta-spots i nærheden af. Og så får vi en hyggelig dag ud af det, og jeg glæder mig faktisk helt vildt, for det er lang tid siden, at jeg sådan har set hende rigtigt. Og lidt over en måned siden var vi til et event sammen, men det er jo lidt begrænset, hvor meget man egentlig lige får snakket sammen der, så det skal nok blive rigtig nice. Det bliver godt, kan jeg mærke. Og i aften, der skal jeg være sammen med Mia Friis, som I nok også godt kender fra de sociale medier. Vi skal til sådan noget bingo, noget drag bingo ind i byen, og det glæder jeg mig også vildt meget til, så jeg tror bare, at i dag bliver amazing. Jeg er vågnet i mega godt humør, og solen skinner, foråret titter mere og mere frem, og jeg kan lide det, kære. Jeg håber, jeg har lyst til at følge med. Jeg kan mærke, at det bliver hyggeligt, det her. Og nu vil jeg koncentrere mig om at få taget de her curlers ordentligt ud, og lige få sat mit hår rigtigt, så jeg kan komme afsted og mødes med Mie. So far, so good. Jeg er kommet helt i tøjet nu. Jeg har fået kommet en smule produkt i mit hår, sådan, så mine krøller forhåbentlig holder en smule. Og så er jeg ellers bare afsted med os. Jeg kan lige få et første outfit også til det, for jeg kommer nok til at skifte 80 gange. Cirka instativt. Lækkert med toilet i baggrunden. Det må jeg lige leve med. Jeg har den her trøje på fra Cocouture, som jeg købte i min sidste vlog. Købt brugt i hvert fald. Virkelig glad for den. Belle fra Primark. Jeans fra Monkey. Ja tak. Lad os komme ud i det ganske danske land og se, om ikke vi kan finde Mie et eller andet sted. Jeg har fundet Mie. Tada. Og vi har faktisk lige været igennem sådan første del af vores Insta-shoot, og har inden da været ude og erhverve også noget kaffe. Og se nu der. Brudeslører. Hvad er det, de hedder? De er så fine. Vi har ikke taget den på endnu, men det kan jo være, det sker. Og så har jeg jo ellers min kæmpe taske med outfits med i, og Mie har også. Ja. Spændende. Tada. Jeg er simpelthen lige gået ind i et skraldebur. Det er åbenbart et ord, har jeg lært af Mie i dag. Og så skal jeg skifte til et nyt outfit. You gotta do what you gotta do. Do it for the gram, du. Jeg har lige pointeret, at folk inde i den bygning der kigger. Så det er jo helt perfekt. Måske jeg så bare i virkeligheden skulle gå lidt længere ned. Så kan man også sige, at man har prøvet det. Jeg står på min bucket list, så jeg var ganske unge. Kender du en god damper? En god tøjdamper, der gør, at ens tøj ikke er krøllet efter 10 sekunder? Det er det lavet af, der kan krølle. Just one look. Det her outfit har jeg faktisk haft på sådan for en gang en uge siden, men jeg fik aldrig et billede i det. Det kan jeg godt mærke, at jeg er lidt ked af. Ja. Der er faktisk gået lidt tid nu, og jeg har været virkelig dårlig til at opdatere, men det er fordi, vi er in the photoshoot zone, og jeg har fået skiftet outfit, kan I måske fornemme, og vi har bevæget os ned til en rigtig fin Insta-sø, og vi har faktisk også været på lavkagehuset, indenfor jeg får hjørnet, for at købe endnu en prop. I, hun påtænker lidt af gemmeposen, hun altid har den til Insta-shoot fremover, og det kaldes altså at ofre sig selv for the gram. Det handler om økonomi. Det handler om økonomi, ja, lige præcis. Venner, jeg er hjemme igen for en kort bemærkning i hvert fald. Skulle vi lige have tændt noget mere lys måske? Jeg ved ikke, om det hjælper overhovedet, men nu prøver vi at køre. Jeg er kommet hjem igen efter en rigtig, rigtig hyggelig sådan formiddag, start eftermiddag med Mie. Jeg synes virkelig, det var motiverende. Det er altid motiverende at være sammen med Mie. Hun er sådan en power kvinde, der bare altid inspirerer en til at arbejde hårdt. Godt nok fik jeg ikke vlogget så meget, som jeg gerne ville. Mest af alt, fordi det var mega, mega koldt, og vi frøs begge to herre meget, og ville egentlig bare gerne have det overstået til sidst. Men dagen var hyggelig, og I kan jo følge med på Instagram, hvis I gerne vil se de billeder, vi fik taget. Nu er jeg hjemme for en kort bemærkning, som sagt, og jeg har faktisk lige været ude for at lufte Max.
Og så går der en anden time-ish, før jeg skal ud af døren igen og mødes med Mia. Vi skal som sagt til noget drag bingo på noget, der hedder Generator Hostel. Der arbejder en af Mias veninder. Og det glæder mig her meget til. Også fordi vi faktisk har aftalt at mødes en smule før showet går i gang, så vi lige kan få noget at spise. Så gør vi et lille ekstra hyggenummer ud af det. Og får catchet op og så videre, så videre, så videre. Så det er alt i alt bare en mega god dag fyldt med amazing people. Yes. Noget andet, som er optur, er, at Mia var så sød at give mig de her blomster med hjem. Fordi hun synes, jeg skulle have dem. That is very cute. Ja. Yeah. Jeg synes så åbenbart, den mest produktive ting, jeg kunne bruge den smule tid, jeg har herhjemme på, var at køle mit hår igen. Det er sådan en voksen tænker, venner. Jeg kan mærke, at mit hoved er alligevel lidt for, jeg vil ikke sige stresset, men lidt for omtoget, tror jeg, til at jeg kunne sætte mig ned og arbejde. Det fortæller jeg i hvert fald mig selv, for ikke at give mig selv dårlig samvittighed. De er bare træninger. Nå venner, som sagt, så er det jo lykkedes mig at få kølet hår, og jeg har ovenikøbet også fået skiftet læbestift og outfit, fordi hvis nu Mia og jeg skulle have et billede sammen, så kunne man lige så godt udnytte det faktisk, at jeg allerede har skiftet 80.000 gange i dag, og så få noget mere content i kassen. Og så klarer man på, at han sagt, det må man ikke lyde, vel, Katrine Aklundsen. Og nu tænkte jeg, at den sidste halve time her, hvor jeg tullede rundt derhjemme, kunne jeg jo bruge på noget produktiv, så nu rydder jeg lidt op i lejligheden. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg følte, at jeg havde behov for at vide det. Det er i sig selv ikke særlig spændende. Men jeg tror bare, at jeg havde behov for lidt at klappe mig selv på skulderen over at lave noget, der ikke var helt tosset. Ja. Så, venner, så er vi ved at være der. Nu putter jeg bare lige en smule curl cream i, og så er vi daffet. Here we go again. Filmer den nu? Ja, det tror jeg. Jeg skal heller ikke se lige en gang, hvem jeg har fundet. Og vi har fået mad. Det kan noget, føler jeg. Nu, mine damer. Nu bliver det vildt. Så er der bingo for alle pengene, du. Eller banko. Hvad råber man egentlig? Så du det? 43, 54, 33. Jeg har 69. Men nu. Spændende. Det er bare, hvis nu en af dine plader vinder, så skal vi lige diskutere. Vi deler præmien. Okay. Nu sker der noget. Jeg har også større. Jeg blev helt stresset. Ej, er det tavle, jeg kalder os pensionister? Det synes jeg helt selv. Ægte pensioniststemning. Vandt vi noget? Ingenting. Du nakkede på solboller og fik en påskekylling med. Og det var det. Jamen, jeg vandt ikke noget. Jeg fik slet ikke noget med. Nej. Du fik min kærlighed. Det er også det vigtigste. Og den her også kærlighed. Du fik lov til at røre den. Jeg har rørt og kysset den. Åh, hej venner, det går lige op for mig, at jeg ikke har fået afsluttet vloggen endnu. Og det er vist på høj tid, inden jeg smutter i seng. Jeg er kommet hjem i lejligheden, som I nok kan se. Og jeg er træt nu. Virkelig træt. Det er nok også ret tydeligt. Så jeg vil faktisk bare, som sagt, hoppe på hovedet i seng og takke af for en rigtig god dag. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig hygget mig. Og selvom jeg ikke er vant til at være social overhovedet, og nu har jeg været det 2 gange på 1 dag, så føler jeg mig faktisk ikke engang så bumpe, som jeg troede, jeg ville være. Så det er jo... Yay! Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv shoot nede i kommentarfeltet. Og så håber jeg, I har lyst til at give den her video et like. Og hvis I ikke allerede abonnerer til min kanal, vil jeg også blive super glad og taknemmelig, hvis I gad at gøre det. Jeg får linket både Mias og min egen Instagram nede i beskrivelsesboksen, så frem, I skulle have lyst til at hoppe ind og følge os. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej hej.